Vi står her på assistentens kirkegård og skal løse opgave 3. Og jeg har taget min bror med i dag. Og opgaven lyder, at vi skal lade sten, saks og papir skabe den her tilfældige rute, som vi tegner op til sidst. Sten, saks og papir. Ej nu. Jamen, jeg får dem. Jeg har fundet min mojo. Sten, saks, papir.